og velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal vi spille det Party Bingo-sæde. Og det er bare sådan totalt grinerne, ikke? Det er min kusine Natalie. Hun er klædt ud som en prinsesse. Ja, et eller andet. Det er min bedste drengeven Oliver, som er klædt ud som en swag. Endnu mere swag. Jeg havde også selvfølgelig Nadia, som er klædt ud som en giraf med alt muligt andet end en giraf-ting på. Swag. Så vi spiller det bingo'et, og Natalie starter med at rykke på hjulet. Så det gør den lige, Natalie. Isko. Hvad bliver det? Ja, longklippet eller hvad er det? Hvad græs eller lime. Værsgo. Græs eller lime. 3, 2, 1. Nu. Ja, lime! Yes, jeg fik lime. Græs. Græs. Hvad er det, vi skal have den at skrive på? Ja, der er det lige meget på højt. Det er der, der spiller mindst ud. Der vinder. Jeg fik bygget græs. Okay, jeg fik lime. Okay, så det er lige det er bare den, der spiller mindst ud. Okay. Ja, det er vi bare. Jeg får bræk. Så jeg gør. Okay. Skumspray, nej, lakrids eller stinkerspray. Ja, stinkerspray. Okay, 3, 2, 1. Lakrids. Ja, jeg fik stinkerspray. Det fik jeg. Det er lige skåret. Smager. Og jeg har aldrig sådan fået lakrids før, så har jeg bare sådan fået det i dag. Jeg fik stinkerspray. Det var ikke dårligt. Jeg kan dumt det. Øj, ved du hvad jeg har at sige til det? Okay, så der er Nadia. Ja, hvad fik vi? Karamel eller mungost? Eller jo, var det? Vil du give mig en? Jo, til der. Der var her, tror jeg. Det er den der. Nej, det er ikke, det rådne ikke, det rådne ikke. Det er den her. Ja, okay. Den her. Ja, muggen, cheese. Der. Ej, jeg kan ikke. Muggen, ost. Ej, jeg kan ja. Jeg kan ikke lide nej, muggen, jeg kan ikke finde en. Den er her, tror jeg. Nej. Jo, det er den. Det er den. Det er den. Jeg ved godt, der er de her prikker på den. Det er den. Det er den. 3, 2, 1. Ej. Ja! Kom med. Kom med. Kom med. Kom med. Kom med. Kom med. Ej, jeg græder. Kom med. Kom med. Jeg spillede den ikke ud, jeg spillede kun vandet. Ej, jeg græder. Kom med, mand. Fuck, hvor er jeg heldig, mand. Fuck, det smager på sådan der. Ej, jeg skulle bare sluge den med det samme, jeg skulle. Ja, men jeg tænker på, at det ikke kan være, så skulle jeg den. Skide godt. Har I spillet nogen ud? Nej. Yes. Okay. Så er det min tur, ikke også? Nej, det er din tur. Det er Natalies for helvede. Hvor mange har de haft? Det er 3, ikke også? Ja, jeg tror, det er fuldt stinket. Nej, den er på den er lige, den er lige. Du gør det igen, Natalie. Ja, yes, baby rice eller stinket. Eller baby rice eller kokosnød. Den er ikke slem. Det smager bare save baby rice. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Nu. Hvad er det baby rice? Det smager sæbe. Så smager det sådan meget. Ej, ja. Det smager sæbe. Det smager godt. Baby rice, ja. Det smager godt, faktisk. Ej, jeg har stadig osten på den. Jeg kan ikke finde ud af, om det er baby wipes eller... Det smager det sæbe. Det der røde. Det er baby wipes. Ja, det smager sæbe. Ej, nej! Jeg var fucking glad. Det var forkert, jeg skulle gøre sådan her. Nej, jeg får det meget dårligt. 3, 2, 1. Ja, jeg tror det er fuldstændig stinket sokker. Hvad er det? Smør. Nej. Snot. Ja. Snot eller saftig pære. Hvor er det så meget? Skål. Der er ikke. Jeg har ikke en. Ja, okay. 3, 2. Skål. Jeg fik snot. Jeg fik snot. Jeg fik mega meget snot, mand. Jeg synes, det her spiller er overvurderet. Ej, jeg kan ikke. Det er slemt. Jeg taber, jeg kan ikke. Hvor jeg sej, eller hvad slugte den? Det gør jeg også. Eller, jeg tykkede meget ind, og så slugte jeg det. Tag her under de. Fuck, hvor du lækker, Oliver. Jeg har spildt med det. Jeg kan ikke. Jeg synes, det er klart. Jeg tabte. Nej, ikke nu. Jo, jeg lige spillet det. Ja, den der spiller mindst ud. Så du har ikke, de kan gøre, men vi spiller noget ud nu. Så er det mig, ikke også? Ja. Jeg gider faktisk ikke mere. Jeg kan ikke klare det. Nej, det er dig ikke. Den har vi haft, tror jeg. Det må ikke være den, vi har haft, vel? Eller skal vi sige det? Nej, det må ikke være den, vi har haft. Nej, ikke det. Tandpasta, den er god. Tandpasta, Det er kun god, den er god. Tandpasta. Det smager godt. Tandpasta. Ej, det smager godt. Det smager sådan lidt sur. Det kan være. Nej, hvis den smager sur, så er det blåbær. Nej, men det er tandpasta, det her. Det er sådan lidt stærkt. Ja. Altså,
Og det gik der. Iskoldt. Det har vi haft begge to, så det kan vælge meget. Skal vi sige, dem vi får, dem skal vi tage? Jo. Nej. Kom nu, så er det sjovere. Nej, det må ikke være dem, vi har haft. Så bliver vi jo aldrig færdige. Hvor nu op, Masha. Her er det. I'm not me, Mr. Dog Food. Ja, dog food. Det er hundemad, eller... Jeg har givet dig en, som. Eller hvad? Hundemad eller chokoladebrød. Det er begge to tag. Og jeg havde tag. Hundemad, yes, mand. Hundemad. Nej, jeg hedder simpelthen. Tom! Det kan jeg ikke høre. Og så her, jeg sidder bare og spiser mad. Hundemad. Vi er piger. Videre. Ej, jeg har det der klamme. Så er det sidste. Nej, for vi mangler bræk og rødnæg. Det gør jeg ikke. Så det er 2. Det gør jeg ikke. Jo. Peter, Peter. Skæt dig nu, jeg kan ikke. Det er bræk. Ja, nej, det er bræk. Det er det værste, det er det værste. Okay. Hvad har I? Jeg er ikke sikker på, at jeg kan spise det her. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan spise den her. Jeg fik bræk. Det smager godt. For helvede smager noget. Det smager død hund. Det smager død hund. Så jeg sang. Det smager død hund. Jeg hader død hund. Jeg spiller den ikke ud. Jeg har kun spillet den ud. Ja, jeg spiller noget ud. Ej, jeg skal gå drikke. Fuck, det smager helt bestemt ud. Ej, det kan jeg slet ikke. Skal vi spille en gang til? Jeg slugte den også. Nej, det stopper jo det der. Nej. Hvem vandt? Det gør Vi er ikke færdige. Vi mangler en. Ej, Det kan bare rundt. Okay. Det er en hvide. Hvad er det med her? Hvide gul. Værsgo. Jeg kan altså ikke lide Skål. 3. Og hvad er det andet? Rødden ikke Jeg fik spørgsmål. rødnæg. Ej, hvor er det? Du fik rødnæg, det gjorde. Jeg fik også rødnæg. Jeg synes, du spiller rigtig meget overvurderet. Du kan sidde og tykke i den. Jeg kan altså ikke lige spise det her. Jeg spiser det her mere. Eller? Ej, jeg brækker mig. Jeg må ikke brække mig. Jeg har lige brækket mig. Nå, vinderen det er... En af dem er Oliver, så du vælger bare en.